Robinson! En stalfidus! Robinson! Den er altså vist noget. Det skal I bruge mig om, det er beskidenhed. Vent bare. Her står man lunt, hvad fanden dør. Det er en lille tung herre. Kunne vi, hvordan han ser ud for opfald? Det kunne jeg godt lide at se. Lad nu se, du gør dine sager godt, Peter Robinson. Lad os se. Far, han vil gå som i træ, men han er jo en skør kugle. Skør? Han er aldeles sikkert skør. Han skal bare tages med det gode. Aldrig brug fisken, Trøjvald. Husk nu det. Ja, jeg vil nok forlæse, han skal tages. Du ved, hvad du ved. Så, nu præsenterer de hestene. Ser det ikke dejligt ud, hva'? Jeg foretrækker nu at se på dem på den. Vi er så spændt. Se, der er han. Der er Robinson. Se for. Lad os se. Nummer 15, ja. 15. Robinson, ja. Ja, skal vi så gå op i logen? Skal Robinson, nummer 15? Ja. Det er jo Peter, som går derved. Hvordan har konen det? Har hun stadig på at syge, hva? Så hun vil hovne i kinderne der, det er jo det kedelige. Der er nok at være hovne i det. Og sådan kan Jan fru Madsen, hun har også på at syge. Jeg må se, hun får en bedre liv. Og hun får så grænne. Ja, se nu bare blive færdig, lille Simon. Så hvad er det? De skal vel ikke afbryde mig og min bonkammerat? Nå. Nej, det var det, vil sige, denne fru Madsen. De skulle se hende, de har aldrig op til sig for at se hende. Så kan det hovedet, hun er, hun var pæn, kan det tro. Ja, jeg må sige, at det er... Hvilken nummer var det? Ja, se nu at blive færdig. Heroppe, hvis ikke, hvordan han skal opføre sig. Nå, så kan jeg måske lære det af dem. Nej, det er lige, at skulle få kort til. Ja. Sådan en bondehøvel. Sådan en sofavisk. Pas på, nu starter vi straks, far. Robinson ser rolig ud. Tror de, han kan klare det? Ja. Og hvis han vinder i dag, har han en fin chance i Derby næste måned.